tilbage, og som I kan se, så er Frederik ny her i vores busband med BB. Og han er en ny medlem. Jeg går i skole med de 3 tosser her. Ja. Nikolaj, han går på en anden skole. Ja. Vi venter bare på bussen, og ja, vi skal til Nørreport. Oliver, han venter på os der, så vi ses, når vi kommer til Nørreport. Ja, så er vi kommet til Nørreport, og nu skal vi bare lige finde Oliver, og han er jo nok et eller andet sted. Du finder Oliver et sted? Ja. Det kan være et sted, hvor der er. Vi skal over her. Jeg synes nok, at lige så... Jeg tror godt, jeg ved hvor. Dan! Den er der. Pas nu på. Pas på. No, spænder! Der var han! Hvad så? Så er vi samlet! Så er vi sammen med BB! Busband BB! Sådan. Så kommer Oliver til Nørreport. Ja, vi fandt hurtigt Oliver. Ja, og jeg stod lidt længere tid, men det er jo fordi, jeg er hurtigere jo. Ja, det var godt, Oliver. Ja. Det er den vej. This way. Boys, tænker I det samme som mig? Ja. Så, nu skal vi på Burger King. Burger King. Så busmanden holder en lille frokostpause. Yep, en frokostpause skal vi jo alle have. Så går det godt sgu. Og det ligger jo lige heromme. Nu er det anden gang, jeg er inde på den her Burger King. Det er 10. gang for mig. Ja, det er anden gang. Ja, det binder jeg derinde. Ja. Nej, det er jo nemt, fordi du er skyde høj. Ja, jeg er høj. Nå. Nå, men det her. Så. Drenge. Vi ses. Efter frokostpausen. Nå. Vi har nu været inde i Burger King. Nu skal vi videre. Nej. Busband BB! Busband BB! Busband BB! Busband BB! Nå, vi skal nu med Øresundstoget til Kokkedal, og vi er faktisk pisse travlt, fordi at den kommer om snart, tror jeg nok. Kommer om 5 minutter. Ja, 5 minutter. Shit. Ja, vi er mega travlt. Go. Det var ikke hurtigt nok. Ej, men vi skal jo heller ikke falde, vel? Er du dum, eller hvad? Wait for me. Yeah, but you have to hurry. Hurry! Hold nu kæft! Ja, det kan jeg godt forstå, men så må jeg kraften med øve dig, mand. Fed læsk! Vi nåede det. Hvor meget har vi spist? Jeg læste ikke, vi skulle med til igen herovre. Jeg vidste det godt. Og jeg stopper lige.
for helvede. Nå, nu er vi i Kokkedal, og nu skal vi med 500S mod Ørsted, og den kommer om fordi i dag få minutter. Og grunden til, at vi skal med 500S, det er fordi, vi skal hjem til Magnus og til Klassefesten 3. Det er jo det, vi skal. Nej, pas nu på for helvede. Vi skal igen hjem til Magnus, som vi var en dag sidste gang. Du betaler selv for den her kamera, hvis du smadrer. Hallo, jeg får snart også af den her. Nej, du gør ikke. Jo, jeg Nej, Niels, det skal du ikke gøre. Fodbold, BB. Jeg kan. Nej, du skal ikke. Nej, stop nu ikke. Magnus, den kører faktisk 43, den bus der mod Ørsted. Ja, og det er om 3 minutter. Vi har travlt. Så, drenge. Hold så op for helvede. Kokkedal. Riksdør. Niveau. Alle steder i Nordsjælland. Nu er vi jo kort af, som vi siger. Kokkedal. Niveau. Helsingør. Alle steder i Nordsjælland. Det er vi lever. Magnus, du ved godt, vi siger niveau kort af Helsingør, så vi er i Kokkedal, det er vi. Ja, nu er vi i Kokkedal, og det er jo vores første uge i vores replik. Ja. Hvorfor gemmer I tre her bagved? Ja, lige. Kan I så komme frem? Den holder her. Ja, det er den der. Ja, run! Så kommer vi. Ej, det er okay. Nu skal vi være roligt. Hey, drenge. I kan jo sidde her. Ja. Nå. Hans, jeg tror, du skal rykke dig ind. Altså, jeg ikke. Der var en Emma mor, det var det, da Emma mor tør Pukki. Ej, mand. Han var en tunnel på Pukki. Hey, jeg kan også lave live. Jeg kan lave Busman kan også. Vi skal den her vej. And now the end is near, and so I face the final curtain. Mand! Busband, BB, Niveau, Kokkedal, Helsingør, alle steder i Nordsjælland. Det er det, vi lever. Vi er busbanden, BB, we don't care, we they say. Tissemand! Nu er vi hjemme, og I må lige bukke jer lidt ned. Og nu er vi hjemme hos mig, og vi skal se en rigtig god film, og det er noget, som nogle af jer ser, Vi nævner og ikke. som vi også elsker. Vi nævner ikke navnet. Nej, men I kan godt få lov til at se et lille klip af det. Men vi skal indenfor. Vi ses indenfor. Ja, det gør vi. Og forresten, tjek vores... Og piger, tjek vores hjemmeside. Kæft! Er den her? Så er det. Og der var det.
Hvad sker der? Jeg kan jo ikke læse det. Hvad står der? Det står 3. Finder jeg med her. Hvad står der? 3. Kommer hun igen? Hey! Yeah! Hey! Klap! Så, hej. Ja, det var vores, ja, et eller andet nummer. Og hvis I tjekker vores hjemmeside, så får I en masse snaps. Like for mere video med Busbanden BB. Ja. Like og abonner for en musikvideo. Hey, gør du plads for helvede. Ja. Pas nu på. Nej, folkens, vi ses næste gang til Busbanden BB!